stemmer du? Ja. Læg den på en væg, så. Kære Christian Dør, tillykke med fødselsdagen. Jeg elsker dig, homie. Det går 180 hele vejen til slut. Vi er fuld og masser af sprut. I morgen kan blive en meget, meget farlig dag. Hvem ved? Eller det er jo så i dag. Tillykke med fødselsdagen. Jeg elsker dig. One love. En gang 180, 180, og du ved det. Tillykke! Giv mig alle de ting, I ikke gider at have. Homie, du får alle de ting, du ikke gider at have. Det er helt sikkert, og det ved du. De kommer, mand. Tillykke med dagen, homie. 180. Vi ses. Tillykke, homie. 180. Glæder dig, vi skal nok få en awesome dag. Det bliver nice. Det bliver nice. Celebration. Happy birthday to you. Happy birthday. Skal vi kalde fødselsdagssang, Karen?